Velkommen til vinskolen. I denne måned handler det om markarbejde. Vi har fundet tre dejlige ting, som alle er blevet lavet på en vinmark. Vi skal til Bourgogne og smage Chavichuiz Bourgogne Rouge. Så skal vi til Rias Baxa i det nordøstlige Spanien og smage Nora. Og til sidst skal vi til Provence og smage Henri Bonneau's Steff Rosé. Skål og god fornøjelse.